Når jeg tænker over ansvar som leder, så handler det om aldrig at pege nedad. Men virkelig at tage ejerskab på de dagsordner, som virksomheden har som fokus. Og også tage ansvar for, at folk har det godt på arbejdspladsen. Jeg håber, det mine medarbejdere siger om mig, er, at jeg hjælper dem til at vokse og komme ud nogle steder, hvor de ikke ellers ville komme ud. At jeg møder dem med en åbenhed over for deres faglighed og deres kompetence, og ikke mindst deres input på, hvordan vi gør ting, og hvordan vi måske kunne gøre ting anderledes. Jeg håber, at BIG og den måde, vi leder BIG på, kan være med til at gøre andre modigere.